Hej. Ja, nu er det så anden dagen, efter du... Halvanden dag. Halvanden dag. Ja, okay, vi starter lige forfra. Okay. Nu har du så haft pest i halvanden dag, og... Pest? Hvordan har det været? Altså, hvordan har du sovet? Og jeg kan sige, at du allerede er begyndt at få lidt udslæt. Jeg hallucinerer meget, faktisk. Altså, jeg kan ikke... lige nu kan jeg ikke fokusere. Ja, jeg er lige her. Der. Ja. Lige her. Men jeg har stadig feber, og det... Det kommer du nok. Altså, kan man se, at jeg har nogle grønne pletter i hovedet? Fordi det får man nu her på halvanden dagen. Puha. Den der. Det er ulækkert. Den er grim, ikke? Ja. Så her har jeg en hernede også. Ej. Men det er ofte her med munden, at de slår ind. Det er så ulækkert. Men det er ofte her med munden, de slår ind med munden. Ja. Hvordan er det ømt, eller hvordan? Ja, det er meget... Ej, du må ikke røre den. Ej, det er meget ømt. Ej, nej. Bare brænde 2. Okay. Så vi kan også bruge det på balkon. Okay. Ja, det er simpelthen... Så... den er grim nu, mand! Nej. Shit. Vi stopper nu. Vi stopper lidt nu. Pesteuge. Ja, det er pesteuge. Det kan godt være, at de kan blive smittet, så I må passe på. Jamen, jeg bliver smittet. Ja. Jeg har allerede en herovre, han har været smittet i halvanden dag nu. Ja, så... Ja. Jamen, det gjorde jeg også første gang, jeg så det. Målløs, det er det rigtige ord. Så skal vi i karantæne. Så bliver det Nej, vi skal dokumentere det jo. Vi skal i byen her i weekenden. Jeg er ingen karantæne der. Nej. Nu er lige de nye, de er startet heroppe, og vi skal ud og lige snakke med nogle af dem. He's the man. Ja, det ved jeg godt. Du må passe på, at de kan blive smittet. Og han har pest. Ja, det er rigtigt nok. Jeg fik lige en antipestpille, inden jeg kom. Gjorde du det? Jamen, de har dem nede på mediateket. Ej. Og bare spørger Nini efter dem. Ja. Men hun har ikke så mange tilbage. Dem er det jo i gang med at dele ud nu. Jamen, de er så, fordi de har hørt et slemt rygte om, at der er pest. Og de har fundet kilden. Okay. Hvorhen? Han er været statssyg. Han er på pletter nu. Han får pletter nu? Ja. Det kan jeg faktisk godt se. Ja. Du har hørt det ikke så godt. Er det ved at... Er vi... Vi er også kommet herinde i dit hjem og går og filmer, og vi er sådan set omkring dig i døgndrift. Fyld mig med det her. Hvordan har det indflydelse på dit sådan private liv? Jeg har ikke noget på det. Det er væk. Det er spoleret. Det er væk. Men nu er du jo blevet syg også. Ja, det hørte jeg med jo. Ja, det er jo en stor del af det. Og det er måske sådan noget, som der er meget få mennesker, der tænker over, inden at de får pest. At man egentlig bliver syg af det. Ja, det vidste jeg jo. Det vidste jeg jo for eksempel ikke. Det kunne jeg godt tænke mig at blive forberedt på. Og det er faktisk rent, man faktisk rent meget, at ikke kan blive syg. Det er bare sådan en ting. Hvor er det? Du kan godt høre det lige, den er lige her. Og det er så, jeg må sige, tanken om, at lige nu der er der altså 5 dage tilbage. Der er altså bare en hel uge nu. Ja. Jeg kan også lige rømme. Det er pisse der. Jeg sætter sig lige hernede. Men det der, du er ved at få en byld. Ej, jeg har fået en byld. Kæmpe byld i røven. Den er... Det går helt op på ryggen. Ej! Det smerter bare. Jeg synes, det ligger lidt. Ja. Vi lige går pladsen en gang her. Godt folk, hey. Ej, træk lige lidt væk. Manden, han har pest. Han skal lige have lov til at ligge lidt i fred nu.
Han er dødssyg. Så nej, træk lige tilbage en gang. Nu skal han altså lige have en luft. Han er ved at dehydrere. Nej, han er ved at blive kvalt nu. Så, er du, sådan. Okay, hjælper nu. Er det godt? Sådan, nu får du lidt vand. Sådan. Så, ja. Jeg tror, jeg lige skal sove lidt. Ja, nu sover du lige lidt ind.